presser altså ganske højt her fra start. Kolding lykkes også med det. Masser af plads til Drost. Afslutning. Fint! Arne, men der er altså mål her efter 3 minutter. Vidunderligt sparket, Oliver Drost tager så til 1-0 her i det her bundbrag. Han får masser af plads efter det her højt presset stående. Altså 1-0. Godt sparket ind af angriberen i den her omgang. Bare så laver til på venstre kant, men her er han. Fitterer han altså på en plads helt på top med sin fjerde sæsonscoring, Oliver Drost. Og så står det altså 1-0 til hjemmeholdet. Ja, så er der lidt at varme sig på her i de her temperaturer. Godt erobret over venstre bakken, og så en rigtig fin knæbende spark, altså Mendoza, der her får den sparket ud i fødderne af Kildelæk. Knækker lige rundt om Jakob Jorling i forsvaret, så er der altså en 1-0-føring til hjemmeholdet. Er det en hård ikke lige at komme i gang på for gæsterne? Måske her en hurtig revanche, ikke helt for Mikkel Akker på toppen, der ikke helt får skovlet den med sig. Plads her, også over venstre kanten, også afslutning. Fint hugget lige over kassen. Ja, han undskylder derinde i målet. Sebastian John, fint afsluttet her, altså som omtalt før Sarasovic. Den dykker altså en del bag Sebastian John. Ja, endnu en gang her, altså plads til Kolding. Masser af plads over venstre kanten. Kan vi komme til en afslutning? Måske i stedet et straffespark, og det bliver det altså. Et straffespark til hjemmeholdet her. 5 minutter ind endnu en gang, og det var Drost, der altså i fokus her. Er du ved, hvor en start han har fået sig? Får altså lige prikket den om bagved. Anfører ligner det Søren Henriksen, der altså slet ikke forstår den her beslutning. Han er altså også helt blank, da han kommer ind i feltet her. Og jeg tror altså, den er helt okay. Søren Henriksen, der lige får skovlet begge fødder væk under Oliver Drost. Han får sig selv over, spark det. Den 24-årige angriber skal vi lige have styr på, at i målet kan Ray Mendoza, han ikke flytter sig fra stregen. Og står det altså 2-0 til hjemmeholdet, godt sparket ind af Oliver Drost. Det må vi bare sige, den er stensikker. Sparket ind, der er ikke meget at gøre, uanset om man hopper til den rigtige side, så er der altså mål i den situation. Og det er vores andet strafsparksmål i den her sæson. Og så også Koldings andet strafsparksmål i den her sæson. Jeg troede også tidligere på sæsonen til 1-0 mod Hvidovre på strafspark. Og her det er han altså bare stensikker i den her disciplin i den her sæson. Flot start af hjemmeholdet, må vi sige. Mølkær sagde, at de skulle ud og mose dem, og det har de da i sandhed gjort her efter 6 minutter. Så er det altså 2-0 til hjemmeholdet. Ja, det er altså en mental, rigtig svær start at få for Vendsyssel. Nu vil vi altså se, om de...